Nu er vi kørt ind på fælden. Ind gennem porten her. Jeg hedder Mads, og jeg er værkstedsarbejder på et værksted, som kører ud på fælden her og er et par timer om dagen hver dag. Og hvor vi hjælper skovarbejder med forskellige opgaver, der kan være her. Så lad os køre ud og kigge på det. Se om der er noget brændende herinde på den plads her. Ah, her skal vi lige have læsset lidt af. Så fik de en klat her. Det her, det er en af de bålpladser, som vi lægger brænde ud ved. Og der kan jeg se, at de har nok her. Så, og det kørte vi på for nogle dage siden. Så det er lidt forskelligt med hvor meget der bliver brugt på de forskellige pladser. Nogle pladser bliver der brugt rigtig meget. Så vi kører lidt rundt og kigger, hvor der er brug for noget. Men lad os gå op og kigge ud over, nu er vi ude sydpå. Lad os gå op og kigge ud over vandet her, og den anden vej ind over fælden. Så kan man se det område, som vi regerer i. Det er et af de steder, der bliver brugt rigtig meget brænde, fordi der ligger et stort shelter her, hvor man kan overnatte. Der kommer skoleklasser herude, der kan sove op til 40 børn inde i den shelter herinde, som jeg synes, I skal gå over og kigge på en tur. Og der er man også velkommen som privat til at komme herud og overnatte herude. Fantastisk sted. Man kan høre flyverne larme lidt, men bortset fra det, så er det meget smukt. Det er måske ikke rigtig noget at prale af, men det er bare for at vise en af de ting, som vi har lavet herude. Vi har brolagt og arrangeret omkring vandposten. Og jeg synes egentlig selv, det er blevet meget pænt. Det er sådan en af de lidt sjovere opgaver, hvis der skulle dukke nogen op, som har lyst til at prøve at lægge sten. Sådan, så kunne man prøve det her. Og det fik vi lang tid til at gå med at lægge planrør ned og sådan lidt. Entreprenørprojekt. Ja, nu er vi kørt ind i Pinseskoven og er sprunget over åen her og er på vej ind i et indhegnet område, som er beplantet med
med egetræer for 10-12 år siden plantede Skov- og Naturstyrelsen egetræer herinde og ønskede sig, at det skulle blive et stykke egeskov. Men projektet gik lidt i vasken, og man har ikke haft ressourcer til at passe området, så de har meget hårde betingelser, de små egetræer derinde. Og en af de store opgaver, som vi har fået herude, det er at inde i tre indhegnede områder og beskære og gøre plads til så mange som muligt af de små egetræer, som kæmper for livet derinde. Så der beskærer vi på alle mulige måder og fælder omkring for at give luft og lys derinde. Men lad os gå ind og kigge på det. Her står der et 10 år gammelt egetræ. Og om lidt kan vi se et, som har samme alder. Det har ikke haft de bedste betingelser. Der står også et lille et her. Men for et års tid siden gik vi ind i det område her og beskar, så der bliver lidt mere lys til dem her. Luft. Og jeg tror allerede, de har det bedre og skyder op. Så vi går lige og kigger på, hvordan vi egentlig beskærer her. Så skal jeg prøve at fælde et birktræ med min lommekniv. Jo, her kan man se et eksempel på at der står en lille pil lige op ad et egetræ og giver en lidt dårlige betingelser sådan. Så der sidder en flot larve der. Men den vil jeg lige klippe væk, den her. Ikke helt væk. Jeg lader lidt være tilbage hernede. Sådan. Det er jo meget nemt. Der står et lille birktræ her, som jeg kunne tænke mig at fælde. Og nu har jeg ikke håndsaven med, som vi ellers bruger herinde i området. Vi bruger en lille bøjlesav. Men jeg kan lige fælde det med min lommekniv. Det er en metode, som er ganske fin, når der er sagt i træerne. Det her, det er ellers et område, vi er i meget om vinteren. Men der er det altså ikke så nemt at fælde træer på den her måde. Fordi der er der ikke saft i. Det går noget nemmere, når der er saft ind under barken. Nu afbryder jeg for vandtilførslen. Eller sukkerstoftilførslen faktisk. Op fra bladene af og ned til træets rodnet. Ved at tage barken af her i sådan en krans her. Og så i løbet af et års tid til halvanden, så dør det her træ og rådner væk. Og så har egetræerne fået lidt mere lys. Men det er en af de store opgaver, vi har herude, at gå og lave det her arbejde i et stort areal her. Så der er noget for enhver smag. Ja, vi bliver jo anvist, nu er det ikke sådan, så vi bare går ind og fælder på må og få herinde og klipper og gør ved. Vi har selvfølgelig snakket med Christian, som er skovløber herude, som er vores kontaktperson herude. Og han anviser os meget nøje med, hvad for nogle områder vi er i, og hvilke træer vi, og hvordan vi beskæftiger os med det, vi gør herude. Så det er meget det er meget tæt samarbejde, vi har med skovfolkene herudefra. Men nu vil jeg lige spise mig et jordbær. Dem er der masser af. Det er skovjordbær. De smager fantastisk. Hvad hedder det? Den opgave her, som jeg gerne vil bede om at hjælpe os med, at putterne og det er, at vi skal have lavet vejen her, fordi at grusvejen er med at blive opløst, når der er meget vand. Så samler der sig vand i de to render, hvor køretøjerne har kørt. Ja.
og når der står vand i sådan nogen, så når man så kører på det igen, så bliver hele vejen opløst, så bliver det nogle gange plader, der dels bliver sprøjtet ud på siden, men hele undergrunden bliver også blød, og så ødelægger man hele vejens opbygning. Så det der planen, det er, at vi skal have køretøjet en grader. Det er sådan en, der kan køre med sådan en skråt blad, der er meget aflang. Ja. Så kan den køre ligesom at skrave. Og grunden til, at den skal være lang, det er fordi, så vil ujævnhederne udligne sig. Og det der så er meningen, det er, at det jord, der i rabatten herude, det skubbes ud på siden. Ja. Ud mod grøften. Sådan at vandet, regnvandet heroppefra skal løbe væk fra vejen. Så nogle steder, der vil der komme en randgrave og skal grave et stykke ned i rabatten, og så løbe op igen. Når vandet kan løbe væk, ja. De steder, hvor det ikke er nok, man lige gør det med graderen. Ja. Men for at graderen kan køre, så skal vi have fjernet nogle af de grene og træer, der hænger hen over vejen. Ja. Og det vil også passe meget godt sammen med, at vi skal bruge noget træ herinde til vores bålsted herinde ved vores shelter, ja. som ungerne kan bruge til bål. Og det er samtidig en størrelse, som er håndterbar både her, men også for børnene. Det var simpelthen det, vi men ville høre. Men hvor meget skal vi tage, Christian, det her skal for eksempel fælles helt? Ja, det vil jeg foreslå. Ja. Det er et skovbillede, vi helst vil have der tilbage. Det er bare nogle enkeltstående store træer, som er flotte med tiden, som skal blive stående tilbage. Og det gælder fra rabatten og så ind til grøften. Lige her på den her side, der er der ikke nogen grøft, men på den anden side af vejen, der er der grøft. Ja. Og det er kun lige det første stykke, der kan grøft her. Ja. Så... Og det drejer sig om cirka 75 meter i den retning. Og et godt stykke den vej henad. Ja. Så alt hvad der er mellem grøften og vejen, undtagen de som vi godt vil have, skal blive stående, som er pænere og lidt store i det. Ja, så der bliver store, vi kalder det solitære træer, det vil sige træer, der står alene, hvor de ikke er omgivet af andre træer. Ja. Det er sådan en skovbillede, vi gerne vil have langs vejen. Også for at give indblik ind i skov, eller ind i området fra stien, hvis man kommer cyklen. Det er en god opgave, Christian. Det kan gøres med håndsav. Man behøver ikke motorsav til det. Og med sakse, ikke? Stort set. Man kan faktisk bruge et stort udvalg af værktøjer. Ja. Også hvis der er nogen, der gerne vil prøve noget andet værktøj, end de er vant til at bruge. Ja. Jamen, det gør vi. Det er fint, det er sådan. Hvis man kun kan bruge den ene arm, så har vi den lille saks her, så kan man også godt være med. Til at tynde ud og beskære. Det er måske lidt fjollet og ser fjollet ud med det her brænde. Der er ikke meget brænde i dag, men det er godt op til naturcenteret, hvor der kommer børn på besøg og laver bål. Der er det godt med de her små grene, som er dejligt tørre og nemme at knække. Så der kan de lave nogle fine bål deroppe. Derfor tager vi det tynde fine her med os. Thank you.
Ja, nu har vi været her i området i nogle dage. Vi er her cirka 4-5 timer om dagen, og vi har løst nogle af de opgaver, som vi præsenterede tidligere. Og vi har kørt cirka 20 km om dagen frem og tilbage med brænde og klipper og regerer i området her. Så nu er vi trætte og kører hjem, så tak for i dag.